Yes. Er du klar, Jan? Ja, vi venter kun på dig jo. Nå ja, okay, fint nok. Jamen, mit navn er Daniel, så jeg ikke ved det. Og jeg er en af de her kristne folk, der er rundt hernede og snakker om Jesus. Og i dag der har jeg taget et fint bræt med her, med en masse små firkanter på. Der vil gerne skrive nogle ting. Og jeg bruger den her sorte pensel, der vil skrive med gule bogstaver, med blå bogstaver og nogle grønne bogstaver. Og lad os komme i gang. Han er træt af noget. Ej, det er så. Så har han på gang, når han kommer i himlen på. Træt af. Ej, det lyder virkelig selvmordsskud, det her. Ja, det kan måske. Kan du læse, hvad der står, Jan? Jeg er så træt af, enten så er det en kvinde, der har skrevet det, eller så er det en selvmordskandidat. Ja, men det finder du måske ud af. Altså, jeg ved ikke, om du nogensinde har oplevet, eller nogen af jer har oplevet at være træt af alt, eller man kunne også sige træt af det hele. Og måske endda har været så træt af det hele, at man måske har gjort sådan her. Stod med sin hånd, og så knyttede den og bare rystede den over, at man var vred på nogle folk. Eller fordi man netop var træt af alt. Træt af det, som der ligesom ramte en. Ligesom træt af det, som der skete i den situation. Og jeg har nogle forslag på, hvad der måske kunne gøre, at man er træt af alt. En ting kunne måske være, ensom. Hvis man nu var ensom. Der er mange mennesker i det her samfund, som er ensomme. Særligt i den by, hvor jeg bor i, hvor der bor 1,3 millioner mennesker, hvilket er lidt mærkeligt måske, kunne man sige. At der er 1,3 millioner mennesker i København, hvor jeg bor. Men at der er rigtig mange mennesker, der faktisk er ensomme i København, fordi de ikke oplever, at der er mennesker, der ser dem. Ønsker at være en del af deres liv. Derfor så oplever de det ensomme, og jeg tror mange af dem, de er rigtig trætte af det. Så at sige træt af alt. Og det måske leder dem til det, at de også bliver vrede og ked af det over det. Måske kunne det også være en anden ting, der gjorde det. Der er en, der er hurtigt nede på bagerste række. Der må ikke? Nej. Jeg har set det før. Der står bekymring. Det er netop helt rigtigt. Og det kunne være, at man var bekymret for sin fortid, sin fremtid, sin nutid, sine venner, sin familie. Det kunne være, at man var bekymret om, at ens løncheck, den dækkede for den næste regninger, der kunne komme. Om man var i stand til at holde hele måneden ud. Det kan være mange ting, man er bekymret for. Det kan være, og de bekymringer, de kan stige så meget over hovedet, at man oplever at blive træt af det. Og så kan man måske sige, at jeg er træt af det hele. Og måske endda, så kan det lede en til en helt anden tilstand. Om der er noget, det kunne lede en til depression, det her mørke, der kan komme ind over menneskers liv. Når det er, at vi ligesom oplever, at måske ensomheden eller bekymringerne stiger os til hovedet. Det kan også være, at det var ens egne krav til ens selv, hvor man oplever, at jeg slår ikke til. Eller kravene, der bliver presset ind fra arbejdet eller andre steder, der gør, at man oplever ikke slået til, at man netop går ned på det. Det kunne det være. Det gør, at man måske er træt af det hele. Så er der også en fjerde ting. Det er lidt et gammelt ord. Men lad os se, hvad der står. Skyld, står der. Skyld. Det kan være, at man føler sig skyldig over noget. Det er ikke nødvendigvis, fordi man nødvendigvis har slået nogen ihjel.
eller sådan et eller andet, men det kunne være, at man følte sig skyldig over for nogen, man havde gjort et eller andet mod. Man oplever, at man ikke slår helt til, at man ikke kunne klare det, som man troede, man kunne. Og derfor så føler man sig skyldig over for de her personer, for det, man har gjort imod dem. Og der er måske så leder lidt en til at være træt af alt. At man ligesom tænker, at det er for meget det her. Og der er nogle mennesker, som ligesom søger til forskellige ting, for ligesom at løse de her problemer. En ting kunne være, jeg ved ikke, om I kan læse det. Godt nok ikke særlig tydeligt. Nej, men der skulle stå sprut. Alkohol. At det er noget af det, som at der er nogle mennesker, som vælger at ligesom at lade sin ensomhed, bekymringer, depression eller skyld, ligesom prøver at slukke de problemer ned ved at drikke alkohol eller sprut eller andet, hvad man nu kan finde på, for ligesom at løse sine problemer. Men problemet er bare, at det ikke løser problemet, det gør det måske bare værre at udskyde det. Så er der nogen, der har brug for noget, der er lidt stærkere. Jeg ved ikke, om du kan læse det dernede bagpå. Og luftfilter. Hvis det ligner et pæl. Piller. Piller. Ja, der står piller. Der er nogen, der ligesom prøver at søge til nogle stærkere medicamenter. Nogle de tager hash, kokain og andre ting, men det er ikke fordi vi vil skylde dem, som tager stoffer i skoene, men fordi der er også andre mennesker, som på grund af deres tanker ligesom prøver at medicinere sig med forskellige medicin. Det kunne være sovemiddel til ligesom at falde i søvn om natten, på grund af at man i ensomhed, bekymringer og depression, måske endda et skyldfølelse, ikke kan sove for sine tanker, så bruger man enten sovemiddel eller andre smertestillende ting for ligesom at komme igennem det. Jeg ved det ikke, men det er der nogle mennesker, der gør. Der er også nogle mennesker, der ser deres problemer så store, at de ser kun den her ene udvej. Jeg tror, det er lidt nemmere at læse end de andre ting. Der står selvmord. Og der er nogle mennesker, der som tænker, at mine problemer de er så store, at jeg bliver nødt til at tage mit eget liv. Men problemet er også med det, lige så vel som pillerne og sprutten, det er, at det reelt ikke løser problemet. Men det, som det gør, det udskyder det. Og hvis man dør, så har man ikke rigtig løst et problem. Så er man død. Det er ikke så godt. Men det er fordi, vi aldrig søger helt til kernen af problemet, egentlig dybest set. Og det er de her fire firkanter, jeg har her. Det skal ligesom illustrere, ligesom symbolisere kernen af problemet. Og der kommer til at stå et ord her, som mener, at kernen af problemet, grunden til, at vi oplever ensomhed, bekymringer og depression, og ved det, at vi er trætte af det hele, at det skyldes én ting. Det er et lidt gammelt ord. Synd. Vi kunne også sige egoisme. Ligesom det, der er årsagen til, at problemet ikke bliver løst. Det er, at der ikke er, at der opleves ensomhed, bekymring, depression osv. Og hvad er det nu ellers, man oplever af dårlige ting i den her verden. Men sandheden er, at Gud, han elsker os. Elsker os utrolig højt. Han elsker os så højt, at han ikke kunne se, at vi skulle leve under de her ensomme vilkår. Derfor så sendte han sin søn, som er symboliseret ved det her symbol, som jeg vil tegne til dig nu. Jeg ved ikke, hvad I kan se, hvad det er. Det er kors. Det er ham, som døde på det kors, som der kom her til jorden. Jesus Kristus, han kom her til jorden for at livet vi ikke kunne leve. For at
dø på kors, for at betale regningen, for vi skylder Gud, for at knuse og udslette det, som er årsagen af problemet, eller ligesom er kernen i problemet, grunden til, at folk oplever at blive trætte af alt, det er ensomme, bekymringerne, depression og skylden. At han løste problemet i stedet for problemløsningerne, som ikke alligevel er, som bare forflytter problemet, sprutten af pillerne og alkoholen, og måske selvmordet. Men han døde for at betale for skylden, synden, så det er, vi ikke længere behøver at føle skyld. Ikke længere behøver at være skyldige, fordi han betalte regningen, så hvis vi tror på ham og hans værk på korset, så er vi frie til at tro på ham. Så behøver vi ikke længere, så er synden ikke et problem længere, for den har han taget. Han har taget skylden. Vi behøver ikke at være ensomme mere, fordi at han ønsker at være der i vores ensomhed. Han ønsker at være den, vi kommer til i det. Han ønsker også at være der i vores bekymringer. Han ønsker at komme ind i dem, at vi kommer med dem til ham. Han ønsker at høre på dem, han ønsker at være der for os og hjælpe os i dem. Han ønsker at være med midt under depressionen, midt under der, hvor det er allertungest, midt ind i sorgen og smerten. Jeg har en ven, som har været deprimeret i lidt over et år, og det gør rigtig ondt. Men en af disse ting, som hjælper mig, i alle de her ting, de vers i Bibelen, som har gjort mig meget glad i det her, det er, at Paulus han siger på et tidspunkt, som bedrøvede, dog altid glade, som fattige, der dog gør mange rige, som de, der intet har, og dog ejer alt. Og særligt den første del har været en stor trøst for mig, fordi det fortæller mig noget om, hvad det er, jeg har i Jesus. Som bedrøvet, dog altid glade. Det kan godt være, at jeg er bedrøvet, det kan godt være, at jeg måske går ind i depression. Jeg har ikke selv været deprimeret, men det er der mange kristne, der har prøvet. Men at selv midt i bekymringen, selv midt i sorgen, selv midt i smerten, der kan jeg have lov til at sige, dog altid glade. Fordi jeg netop ved, at jeg har Kristus, der har jeg frihed. Jeg har frihed fra syndens skyld og døden. Og bekymringerne. Det kan godt være, at også Gud han måske frier mig ud af depressionen. Han helbreder mig. Men selv hvis han ikke gør, så ønsker han at være midt i det. Og han ønsker at give mig hans glæde midt i livet. Midt i det hele, så jeg ikke behøver at være træt af det hele. Og hvis jeg er det, så kan jeg komme til ham. Og så ønsker han også at give os et håb om, at der er en dag, så skal det være slut. En dag skal det være slut, fordi den dag, hvor han kommer igen, der skal vi være sammen. Os, dem der tror på Jesus, de skal være sammen med ham, og der skal være et liv, hvor der netop ikke er nogen grund til træthed, fordi der er ingen af det, synden og døden og ødelæggelsen og djævlen er der ikke mere. Så derfor så er der ikke noget, der er dårligt der. Og det håb gør, at jeg også kan glæde mig midt i min smerte, midt i min sorg, så jeg ikke behøver at søge til halve løsninger, men jeg kan gå lige til ham, som har løst problemet. Jesus Kristus. Og det er ham, som vi ønsker at fortælle om her. Det er ham, som har givet mig en glæde, som gør, at jeg selv i min smerte kan få lov at glæde mig. En glæde, som er dybere end mine følelser. Og det er det, som jeg ønsker at give jer. Det er det, jeg håber, at I alle sammen får lov til at se den frihed og den glæde, som jeg har fået lov til at se i Kristus.